og velkommen til det her informationsoplæg omkring Sportsakademiet Frederikshavn. Jeg hedder Brian Høj, og jeg er sportslig koordinator på Sportsakademiet Frederikshavn. Og Sportsakademiet Frederikshavn, det er jo egentlig en sammenslutning af de 3 ungdomsuddannelser i Frederikshavn. Det vil sige HTX, STX og HHX er Handelsskolen. Og det er en af dem, der er gået sammen om at lave det her projekt. Det er jo sådan, at Frederikshavn Kommune er ikke en elitekommune hos Team Danmark. Dog kan den opmærksomme se, at der står Team Danmarks logo hernede, og det er fordi, at i tilfælde som vi har her, hvor vi ikke er en Team Danmark Kommune, men har et godt projekt eller et godt koncept, jamen så bliver man det, der hedder Team Partner uddannelse hos Team Danmark, og ligesom kommer med ind i deres samlede koncept. Vi har også koblet begge 10. klasser på. Alt det her, det kommer jeg ind på senere. Selve konceptet, sådan kort fortalt, der er morgentræning i skoletiden. Det er der tirsdag og torsdag omkring kl. 8, og så frem til ca. 9:15 kommer det an på de forskellige ringetider på de forskellige skoler. Vi har tilknyttet fysioterapi. Vi har samarbejdet med Sportsmedicinsk Center, som ligger oppe på Frederikshavn Sygehus, som er rigtig dygtige i overbelastningsskader. Så vi er sikre på, at vores elever de kommer hurtigt i gang igen, hvis uheldet er ude. Så er det sådan, at der er fysisk træning, og der er egentlig også klubtræning. Det kommer jo også lidt ind på, hvordan at det hænger sammen. Man kan få, eller man har lidt ekstra goder, hvis man er på Sportsakademiet, i forhold til, at det ene skema det bliver lidt mere fleksibelt. Der kan være noget med fravær, der kan være noget med afleveringer, hvis man er afsted til samlinger, eller er ude til nogle kops, træningslejre osv. Og hvis det er nødvendigt, jamen, så er der også noget ekstra hjælp i forhold til nogle timer, man kan få. Jeg har lige sådan en lille video her. Nogle gange så er det bedre det her med at få vist noget visuelt, hvad det er, vi egentlig sådan går og arbejder med til daglig. Vi har blandt andet kostvejledning, og vi har fysisk test, som I ser her. Vi har også mentaltræning. Vi har egentlig også medietræning. Så vi prøver at arbejde lidt med nogle af de ting her, som gør, at man bliver en god udøver, som måske ikke decideret har noget med selve træningen at gøre. Og noget af det, som vi selvfølgelig også prøver på, det er jo det her med også at få skabt et godt fællesskab på tværs af sportsgrenen. Så hvis man for eksempel står med en individuel sportsgren, så får man faktisk et godt træningsfællesskab i det her sportsakademi. Og jeg var inde på det før. Vi kører nogle af de her ting, som nødvendigvis ikke har noget med træningen at gøre, som er med til, at man bliver en god udøver. Det er noget af det, som vi også gerne vil tilbyde. Og derfor så har vi de her mentaltræning, kostvejledning, kostoplæg, medietræning. Vi har også mulighed for at få fysiske test, fotoceller med hurtighed og sådan elektronisk jumpmat, hvor man kan teste hoppehøjden og noget mavecore-test. Og hvis det er relevant for ens idrætsgren, så kan man også få en VO2 max-test. Vi har nogle forskellige botilbud også, hvis man kommer ud fra kommunen, eller det er, at man skal til at bo ude. Vi har kollegiet som et botilbud, hvor vi har nogle sportselever, der bor på en gang, og vi har fællesrum. Og på de her værelser her, de 18 kvadratmeter, der har man eget bad, tekøkken, der er vask i kælderen og internet plus diverse forbrug til den samlede pris af 2.400 om måneden. Og det næste vi har, det er en lidt større pakke. Der får man lidt af det hele. Det vil sige, der er fuld forplejning alle dage om ugen, morgen, middag og aften. Der er
aktivitetscoach, det vil sige om eftermiddagen, så er der simpelthen en, som sætter forskellige aktiviteter i gang på skolen for de her elever, som bor der. Der er også, nu står der nattevagt, det vil sige, der er en voksen om natten, men der er også morgenvækning, og der er også en, som tjekker, at man kommer i seng til tiden. De har en rigtig god kantine, hvor der blandt andet er ansat nogle forskellige ernæringsassistenter, også sådan man er sikker på, at det er kvalitetsmad, man får. Så det er ikke kantinemad, man får. Det her det er altså god mad. Der er også et lille fitnesscenter på skolen, og internet selvfølgelig, og prisen her hedder så 1200 per uge. Det er et virkelig fedt sted at være, det her. Når man søger ind på Sportsakademiet Frederikshavn, jamen, så laver vi sådan en samarbejdsaftale. Vi har nogle forventninger til de elever, som søger ind. Vi har også nogle forventninger til klubben, og omvendt så har I selvfølgelig også nogle forventninger til os. Og det er ligesom det, vi skriver under på sådan en samarbejdsaftale. Nogle af de forventninger, vi har, jamen, det er, at man skal passe sin skole. Hvis man skal have det her ekstra tilbud i forhold til at dyrke sin sport, jamen, så skal man passe sin skole, og man skal ikke nødvendigvis få 12-taller, men man skal yde en indsats. Det er det går lidt ud på. Og så skal man selvfølgelig aflevere opgaver til de her aftalte tider, hvis man har fået nogle individuelle aftaler. Sportsligt, jamen, man skal selvfølgelig være villig til at ville udvikle sig, og man skal passe sin træning, og det gælder både her om morgenen på morgentræning, men det gælder også i klubben. Vi snakker sammen med klubberne for at høre, om man selvfølgelig passer sin træning der også. Så har vi lidt omkring adfærd. Det er det her med at anerkende hinandens sportsgren og niveau. På Sportsakademiet Frederikshavn, jamen, der har vi helt fra øverste hylde og så til nogen, som egentlig bare gerne vil dygtiggøre sig i deres sportsgren, men måske ikke nødvendigvis er på øverste hylde. Så det er vigtigt, at vi ligesom anerkender hinanden og hinandens niveau. Og der er også forskel fra sportsgren til sportsgren på, hvor meget træner man, og hvilket niveau, som man har i den givne klub, som man er i. Og det vi forventer af trænerne eller en kontaktperson i klubben, som skriver under på den her samarbejdsaftale, det er, at enten så står man for en morgentræning de her tirsdag og torsdag morgen, eller så sørger man for, at der løbende er et fysisk program, som passer til ens sportsgren og ens selv. Og så sørger jeg og en anden træner for, at de her programmer her, de selvfølgelig bliver udført, hvor vi selvfølgelig hele tiden hjælper med at rette til og sørge for, at tingene bliver gjort ordentligt. Måden man søger ind på, det er, og måden man egentlig bliver optaget på. Man starter med at gå ind på Sportsakademiet Frederikshavn. Så er der sådan en optagelsesblankette her, som man udfylder. Der skal man blandt andet, skrive lidt omkring ens tidligere skole og hvilke selvfølgelig uddannelsessted man vælger nu her. Den får jeg, og den får uddannelsesstedet. Så bliver man efterfølgende indkaldt til den her samtale, som vi kører over Teams. Der vil jeg være til stede, uddannelsesvejlederen vil være til stede, og der vil være en klubrepræsentant, og I vil selvfølgelig være til stede, og måske med jeres forældre også. Og det er så her, vi ligesom gennemgår den her samarbejdsaftale, og lige kigger på det her med, jamen, hvad er det klubben, de skal stå inden for, hvad er det, I skal stå inden for, og hvad er det, at vi hjælper med. Når den her samarbejdsaftale den er underskrevet, jamen, så er man faktisk optaget. Så det er egentlig optagelsesproceduren. Jeg plejer altid at sige, hvis man kan søge Team Danmark, så gør det. Der er nogle fordele som Team Danmark-elev. Det er blandt andet, at på en ungdomsuddannelse, så kan du tage en uddannelse på 4 år. Du kan starte op, så man har en plan om, at jeg ved, jeg vil tage det her på 3 år. Men hvis der nu undervejs sker et eller andet, det kan være, at man bliver mega god, kommer til en anden klub, et eller andet, så har man faktisk muligheden, hvis man er Team Danmark-elev, for at få en 4-årig. Man kan ikke komme bagefter og så sige, jeg vil faktisk godt lige søge ind til Team Danmark nu og forlænget min uddannelse. Så sørg for at få gjort det fra starten af. Hvis der er nogle spørgsmål til det her, så hjælper jeg rigtig gerne. Ellers er der også en god video inde på Team Danmarks hjemmeside, Dual Karriere. Det er det her kombination sport og skole, hvor at blandt andet Christina Teller her, hun fortæller lidt omkring,
hvordan man skal søge ind, og hvad det er, at de også kan tilbyde. Det skal siges, at vi har jo lagt os rigtig meget op af Team Danmark, og nogle gange har vi måske lagt os over det, som de egentlig også tilbyder. Så hvis man er sportsakademi-elev, så har man det nærmest som en Team Danmark-elev, udover de her forlængelse af uddannelsestiden. Studieretninger. Det er lidt forskelligt fra ungdomsuddannelse til ungdomsuddannelse. Hvad studieretning man kan vælge. På handelsskolen, jamen der er frit studievalg for HHX, og vi tilbyder også på EUD og EUX. På Frederikshavn Gymnasium, der har vi samfundsfag, både med engelsk og med matematik, og muligvis kan der også komme noget med biologi. Der er en stor efterspørgsel på det, så det er ikke udelukket, at det kommer på. HTX, der har vi bioteknologi og idræt, og så arbejder vi på at få nogle af de her håndværkerfag på os, så vi ligesom kan få lagt det ind under vores paraply også. Og det ved jeg, det er noget Team Danmark også sådan er ude på de her forskellige erhvervsskoler og arbejde med, sådan at man kan blive elektriker og så stadigvæk have morgentræning for eksempel. Vi har også 10. klasserne med her i byen, både den Frederikshavns privatskole og den kommunale 10. klasse. Skemaet her, der kan vi ikke garantere 100%, at det bliver tilpasset. Men det lykkes sådan rimelig godt, i hvert fald de sidste par år, med at få det passet sådan, at man går udenom nogle valgfag, som nogle andre har i de her morgentimer. Faciliteterne. Lige nu der ser det sådan her ud, og det varierer jo selvfølgelig fra år til år, men lige nu der har vi FFI håndbold, som kører træning i klubregi, og hvis ikke man spiller i FFI, så er man også velkommen til at være med til de her morgentræninger. Morten Arvidsen, som PT lige træner. Så har vi Frederikshavn Golfklub, hvor der er noget træning i klubregi. Vi har nogle ridepiger, der rider. Vi har Spring Team Shelby, der nogle gange kører noget selvstændig træning. FFI fodbold kommer også med, og her er der også åbent for andre fodboldspillere, som kunne være interesseret i det. Så har vi skøjteforeningen, SOS Nord. Vi har Blackhawks. Og så dem, som ikke lige passer ind i de her kasser her, eller har et specifikt ønske for deres klub om, at det hedder fysisk træning 2 gange om ugen, jamen så træner vi fysisk træning i CrossFit Frederikshavn. Man får hver år også en tøjpakke. I kan se, at jeg står også i den her. Og det vil vi selvfølgelig rigtig gerne have, at man bærer ud i sin hverdag og ude i sin klub, fordi det er jo med til at ligesom sørge for, at vi får nogle nye elever og holder hjulene i gang. Så sørg for at være en god rollemodel. Det er ligesom det, at vi lever på. Det er jo ligesom den gode historie om, hvad man egentlig kan med det her tilbud. Nuværende sportsgren, som vi har: floorball, badminton, fodbold, ishockey, bordtennis, teamgym, ridning, judo, crossfit, håndbold, golf, boksning, basket, motocross, karting. Cirka 70 elever. Det er niveauet, som vi ligger lige på nu. Så der er alt muligt forskelligt. Og det næste her, jeg lige vil vise, det er en lille video. Og jeg går lige herover for at få mikrofonen ned til computeren. Det er Julie, som er fodboldspiller, som gerne vil fortælle lidt om, hvordan at sportsakademiet det har hjulpet hende. Hej, jeg hedder Louisa og er fysisk træner på Sportsakademiet. Og med mig, der har jeg Julie, som er elev, til at fortælle lidt omkring, hvad det vil sige at gå på Sportsakademiet. Julie, hvilke skole går du på? Jeg går på Frederikshavn Handelsskole i 2G lige nu. Ja. Julie, hvilke sport er det, du dyrker, og hvilke klub er du en del af? Jeg spiller fodbold på seniorniveau. Jeg er lige skiftet fra Fortuna Hjørring til AB, ja, hvor jeg træner 4 gange om ugen, mandag, tirsdag, torsdag, fredag, og så spiller jeg kamp i weekenderne. Wow, der er nok at se til. Hvordan ser træningsugen ellers ud? Er der mere med i? Ja, altså, så er den her del med styrketræning, som jeg før jeg kom på Sportsakademiet, blev nødt til at skulle passe ind, når jeg ikke trænede. Så det var enten meget tidligt om morgenen eller meget sent om aftenen, eller så på den ene fridag, jeg har om ugen, som jeg selvfølgelig også prioriterede at bruge på at være sammen med venner og så videre, for også at have noget ved siden af min sport. Så førhen, der var det rigtig svært for mig at få passet min styrketræning.
som også er med til, at man ikke bliver skadet osv. Fuldstændig rigtigt. Hvad får du ellers ud af at gå på Sportsakademiet? Altså, der er jo et rigtig godt træningsmiljø heroppe i CrossFit, hvor vi træner tirsdag og torsdag morgen, som er lagt ind i vores schema, så det heller ikke går ud over skolen, og at vi ligesom har fri der. Ja. Og så har vi har nogle medietræninger, hvor vi bliver lært op i, hvordan vi bliver interviewet osv., ligesom vi gør lige nu. Og så har vi sådan en masse kostvejledning også, som selvfølgelig også er en vigtig del af at være god i sin sport, at man ligesom kan forstå, hvordan man spiser rigtigt osv., så man har den energi, man skal bruge. Ja, det lyder da som om det er et rigtig godt valg, hvis det er sådan, at man går op i sin sport. Det er det. Og så skal det også nævnes, at der selvfølgelig også er mulighed for, at jeg kan træne i Aalborg om morgenen, i stedet for at træne her. Så hvis jeg har for eksempel en dag, hvor jeg ikke kan komme til eftermiddagstræning af personlige årsager eller et eller andet, så kan jeg skrive til min træner, at jeg kan komme her i morgentimerne, og så køre til Aalborg og gøre det, jeg skal, og så køre i skole, uden at jeg får fravær eller er gået glip af noget vigtigt. Det lyder sgu fedt. Ja, det. Vil du anbefale andre at komme med på Sportsakademiet? Det vil jeg helt klart. Altså, det gør hverdagen meget nemmere, og jeg prioriterer også rigtig meget at være glad. Og for at man er glad, så kræver det også, at man ikke har en stresset hverdag, og man føler, at man også kan få passet venner og familie ind i hverdagen, og at fodbold, det skal være en god ting at gå til, og det skal ikke være noget, som man føler, at på grund af, at man ikke kan få det logistik til at gå op, at det derfor bliver træls for mig at spille fodbold. Så det er vigtigt for mig. Fedt. Yes, super godt sagt, Julie, her. Og det er jo præcis derfor, vi ligesom har lavet det her sportsakademi. Det er jo ligesom for at hjælpe jer unge mennesker, som gerne vil forsøge at kombinere det her med at tage en uddannelse, og så dyrke jeres sportsgren på et højere plan. Udover at være koordinator, jamen, så er jeg også en af de 2 trænere, som er tilkoblet her på Sportsakademiet. Og jeg har selv spillet håndbold, jeg har en kandidat i idræt, har været fuldtidsansat træner i Norge i den bedste række, har lavet nogle andre ting med fysisk træning med beachlandshold, og har floorballpigerne i byen, og har med ishockeylandsholdet og haft nogle andre håndboldhold osv. Jeg har også selv konkurreret i CrossFit og ejer CrossFit Frederikshavn også. Og samtidig så er jeg også koordinator på det, der hedder talentsportsklasserne i byen, som er lidt tilsvarende tilbud, bare fra 7. til 9. klasse. Og den anden træner, som er koblet på, det er Anja Christensen, og hun har spillet håndbold på, lad os bare kalde det lidt højere plan, end jeg har. Og hun er kostvejlederuddannet, hun er lærer, er ansat ved siden af os som fysisk træner ved Jakob Strøm, og arbejder med håndbold, fodbold, floorball plus diverse. Og hun er så også ansat som håndboldtræner i talentsportsklasserne. Det her det er et tilbud i Frederikshavn, men jeg vil gerne lige slå et slag for, at du skal selvfølgelig finde det, som passer præcis til dig. Og her kan I se, det her det er alle dem Team Danmark kommuner, som er i Danmark. Det I ikke kan se herover, men det er alle den her lange liste her med navne. Det er faktisk partneruddannelser, og det er kun i Jylland, den her lange liste, som er herover. Så der er rigtig mange tilbud i Danmark, så det gælder om at finde det helt rigtige for dig. Så vil jeg bare sige tak, fordi I vil lytte med, og skulle der være nogle spørgsmål, jamen skriv til mig, eller ring til mig, så vil jeg rigtig gerne svare på tingene. Tak for nu.